Man skal jo bare tage sine sko på, man går godt i, og så skal man begynde at gå. Og man skal nok ikke begynde med at gå 7-8 km, men man kan stille og roligt. Man skal bare sætte det ene ben foran det andet, og så er stadig også. Det er jo dejligt at komme ud og gå. Og gå for mit eget vedkommende har det gjort, da jeg kom i gang med at gå. Der kunne jeg mærke, at min hukommelse blev bedre. Jeg havde været noget stresset, så min hukommelse blev meget bedre. Og når man kommer hjem, så har man energi til at gå i gang med en hel masse ting. Altså fællesskabet, det gør jo, at man snakker med andre mennesker. Man får nogle nye input. Altså jeg kan også godt lide at gå alene, men jeg har selv fået meget glæde ud af at gå sammen med andre. Og vil gerne give den glæde. Og måske lære folk deres byer at kende på en anden måde, og deres område. For mange, der går alene, de går den samme rute hver dag. Og her, der går vi forskellige ruter. Vi har været helt op på 17, men nu ligger vi fast på en 10-11 stykker. Og her for 14 dage siden, der var det 11, hvor der var regnvejr. Men bare det, at det kommer 11 mand, og det regner fra morgenstunden, det beviser jo for, at folk de er glade for det. Og konceptet det er, det koster ikke noget. Vi mødes det samme sted. Man skal ikke melde til, man skal ikke melde fra. Man kommer bare. Og der står altid en nede på vores mødested, nede ved Skærbæk Center. Så folk de ved, når de kommer dernede, så står der en, som tager dem med på tur. Så når I har set den her video, så håber jeg, at I har fået lyst til at komme med. I er så hjertelig velkomne. Og vi har altid plads. Vi er rig på tur, og vi er rig på humør, så I skal være så velkomne.